Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. Og velkommen til Tee med Teddy. Jeg er dagens vært, jeg hedder Teddy. Og i dag skal vi fortsætte med at snakke alt for Karl om Viborg Krokkeklub. Og goddag med jer igen. I dag der har vi jo, skal vi jo snakke lidt om jeres udstyr og lidt mere om Krokkeklubben Viborg, som I er medlem af. Hvis vi nu starter med udstyret, hvad for noget udstyr skal man have for at blive en god krokketspiller? Man skal have sådan en køl her. Ja. Kan du prøve at løfte den lidt op alt, så vi lige kan se den? Ja. Jeg kan se, at der er jo har du allerede fået sat en navnplade på. Ja, ja. Jeg håber, at du kan finde din køl. Ja. Der er som tid, at der er nogen, der bliver væk. Ja. Hvad er det specielt ved sådan en køl, som du har? Nå, den her, den er så lidt tung. Den her, den er på 1300. Nej, på 1495. Okay. Og det er en tung en. Ja, det er en tung en, ja. Så har den jo to. En gummi an, og den er faktisk god, for der er samtidig, at vi er ude. Der er samtidig, at det er lidt høj græs, så er der et godt slag sådan en som den her. Ja. Og hvordan kan det være, at den har en gummi an og en plastik an? Den her, det er til at skyde. Den er mest, hvad skal man sige, direkte. Og den gummi, det er blød, så du skal splitte dem hårdt. Ja. Fordi hvis båden er hårdt, så render de alt for langt. Ja. Okay. Der må du bruge den gummi der, så kan du bære fra den følelse af. Okay. Ja. Men det er også noget, man skal lære. Ja. Ja, for det var det, vi snakkede om i sidste program, at de kuglerne, de skulle følge sig. Der var sådan et helt system for, hvordan de skulle følge sig. Jeg kan så se, at du har fået et navn på, Alf, og så har du og så er der en guldstreg længere. Den er ikke kommet for den her. Jo, det skal jeg nok lige forklare. Ja. Det der, grunden til den er her. Det er, når vi slår, så må hånden af komme under den. Okay. Det er en grænse der også. Ja, okay. Og så har vi så rød, blå, gul og sort. Det er de kulører, vi spiller med i kugler. Ja. Men at hånden, der må man komme hånd, og vi må kun bruge en hånd. Og det vil sige, at vi skal slå sådan der. Det er derfor, den er der. Okay. Det er simpelthen en grænse. Hvis det er en, der sætter hånden over, så er det faktisk et ugyldigt slag. Okay. Ja. Sådan her. Det er derfor. Ja. Og du synes, altså, den er jo lidt tung, den køl, du har, og de er få til forskellige størrelser, eller forskellige tyngdefelt. Ja, men man får dem hele til 600 gram, ja. Og så kører man ned, og det er jo ens spillers egen temperament, der afgør, hvor tung køl han har. Okay. Som nystart, der flager man og kører med ind, så holden vil blive bedre og bedre, så skal de være tungere og tungere. Ja, ja, ja. Der er nogen, der hælder på 1500 gram. Hold da. Og der hører vi en, der har en køl. Han har der lavet sådan, at han kan skrue noget af det der af, og smide nogle kugler ind, så den bliver tungere. Men han er også super med sig rejspillere. Hvad hedder det? Ham der lavede i Tempe Hansen sidste uge på 1600. Ja, ja. Det er jo helt vildt. Det er en tung lille ja. Så det var godt til. Men så skal det er jo det, man skal, når man slår, ligesom, det er jo en teknik jo med, altså, at man slår med sådan. Og så skal man have nogle kugler også. Ja. Og de er simpelthen gul, blå og sort og rød. Ja. Og det er efter systemet, ikke? Det er systemet, vi snakker om i sidste program, hvordan man skal slå først efter. Ja. Simpelthen. Er de lavet bestemt materiale? Dem her, de er lavet plasttråd, ja. Ja, det er fiberstoffer. Ja, sådan ja. Der. I starten, der kørte vi med trækugler. Ja. Så kom der nogle plastikkugler. Men de døde med at kunne holde, så har man så fundet frem til dem der. I dag er dem her, dem har jeg hentet nede ved Hobro. Der er fabrikken nede, der laver dem. Ja. Okay.
Så det vil sige, at der er simpelthen en bestemt fabrik i Hobro, der laver... Og det kunne jeg så forstå på, at de her med dem, gør også, altså, det, ja. Gennem det hele, så får de den derfra. Ja. For jeg havde den rød, der sidste vi udspillede, der flækket, så var jeg nede fra en byttet. Ja. Men altså, jeg vil lige vende tilbage til kuglen, eller til køllen, Alf. Den ser jo lidt anderledes ud i forhold til, det kan jo som barn, når jeg har spillet krokket med min mor og far, så ser den jo lidt anderledes ud. Ja, fordi det er sådan en lang skaft, sådan der, du kan købe ude i Harnyborg, til de rimelige penge, der er. Og hvordan kan det, altså, den du har, er det en, du selv har lavet, eller er nej, den købt det bestemt? Nej, det er en, jeg bestemt laver dem. Okay. Ja. Og der er flere, der laver dem? Ja. Ja, men jeg har en mere hjemme der, men den er lidt uden for de forskellige. Den kommer fra Bornholm. Okay. Helt specielt. Ja. Vil det sige, at de kan se forskellige ud, alt efter hvor man får dem henfra? Nej, det var fordi, jeg så den der, da vi i Møllerup spilte mix, der var jeg så en, der var det her, og så synes den tog fikst, og så tænkte jeg, at jeg gerne her, så jeg bestilte en derovre, så... Ja. At den er nogen bedre for mig at spille med, det... Ja. Nu vedrører jeg meget, du kan jo se her har vi en salariel, og der kan du faktisk se, hvad materiale der skal til. Ja, fordi at hvis vi lige holder den her op, der har I de officielle krokketregler. Ja, ja, det har vi ind i den der. Ja, ja. Og det, får man det og så har vi den her, det er så nogle reklameregler. Ja. Der, og det er mest andre for at reklamere, for når vi deler ud, hvis der er nogen, der er interesseret i at komme ud og spille krokket. Ja. Og her kan du også se banen, for eksempel. Ja. Hvordan den ser ud, en krokketbane. Ja, for den ser jo den ser jo lidt specielt ud, altså man kan godt tænke sig til, hvorfor nybegynder har svært ved at skifte den rundt i det der. Nå jo, men der gør vi jo det, når vi skal jo sende snor op, når vi starter af os. Ja, okay. Og så tager vi gerne de der nybegynder med, vi kan komme afsted med rundt og lære at sætte dem op. Ja. Og så har du hånds også på de fornuer, at de skal stå sådan, altså for eksempel en halvanden bue ind og to bue ind og sådan det. Ja. Ja, det kører bare på den måde. Hvis jeg nu for eksempel kommer i tanke om, nu kunne jeg godt tænke mig at spille krokket, hvad gør jeg så? Ja, så melder du en krokketklub. Ja, hvis jeg nu gerne vil sige, jeres krokketklub. Jeg ringer til dem, så siger, skal du bare komme, så du er du selvfølgelig blevet velkommen den dag, du kommer. Så får vi en bare stille og roligt i gang. Okay. Og så får man, og så forklarer man af hånden, hvordan det er fremover, altså, så godt vi nu kan. Vi er jo lige gode til det alle sammen. Nej. Men altså, så er det hånden, så man så finder ud af det. Så næste gang, så kommer man jo et skridt videre og sådan noget. Ja. Og det var en, der siger, en af vores folk, det var en af fra Møl, han så, så kom en ny, han forlangte, at de skulle spille 5 gange, inden de kunne lade stille til, om de ville spille. Og de skulle ligesom lige lære at spille, altså, og charmen i spillet også. Ja. Er der ikke også meget motion i at skulle rundt? Jo, altså, vi har en gang, jeg var vist før, du kom, vi gik med skridt til at lade på. Det var en gang, det var moderne at gå med dem. Ja. Der gik man omkring 4 kilometer for at spille sådan eftermiddag. Hvor meget siger du, man gik? Fyldt 4. 4 kilometer? Ja. Hold da op. Det går man altså rundt. Og... Så det... Jo. Det er motion, og så rører man også armen, jo. Ja. Så får man det hjerne, det måske ikke også, jo. Ja. Så du kan godt se, det er jo godt. Jo. Det er undværdigt. Hvor mange medlemmer er I? Vi er 17. 17 er det. Ja. Man er aktiv. Nej, jeg har næsten et par af jeres medlemmer med. Ja, men altså, kan passe, vi kun er 14-15 aktive. Ja, ja, ja. Altså, så har vi så, ja, det er jo ofte, jeg fik, inden han kan holde til at spille mere, og har jo kan held det, og Eivind kan ikke, han er medlem længere, Eivind. Nej, han er medlem, ja. Og Jytte, hun er næsten af værter. Ja. Ja, det er, men vi har, det har vi så lidt problem med, der er nogen, der er blevet syge og det der, men vi er jo oppe i årene af os, og der er snart kommet noget. Og jeg ved, at min egen kone, hun er også været noget i fraværende her i sommer, på grund af, hun er fra muskelgilde, og så kunne hun have spillet. Hun er så småt ved at gå i gang igen. Jeg kunne tænke mig at snakke lidt om jeres bestyrelse. Hvem består bestyrelsen af? Den består jo af en formand. Han kom, fordi han har kål og går på ild. Og næstformand, det er så Alf. Og så er der en kasserer, det er mig. Og så er der en sekretær, det er... Søren. Er det? Det er Søren, jo. Så er vi lidt mere. Vi skulle være hjælp mere.
en landsublant, for det er ikke... Det er Niels. Og det er Niels, der er sublant. Ja, hvad vi har, hvor vi tager, og har styrt, så det hedder. Ja. Og lave aflægge regnskab hver år, og så videre. Ja. Jo, det skal vi gøre, jo. Ja. Er det svært at få bestyrelsesmedlemmer? Nej. Nej. Nej, det kører jo bare mig. Så voldsomt er det jo heller ikke. Altså, vi prøver jo på at holde vores omkostninger ned, og så derfor har vi jo sådan en helt voldsom udgift. Så det, nej, det kører egentlig godt nok. Stille og roligt. Det kan vi sige, som indgang, som selv som formand. Han kan jo rigtig holde til det beskæld, men det med at sidde hjemme og se oven, det ved computeren, det kan han godt se. Ja, ja, og sende ud, når der kommer indbydelse til mix-turneringen. Han havde vist arm at holde op til, så sagde han, men du bare fortsætte med at klare det, så skal jeg nok prøve at tage det der, der skal rendes efter. Ja. Ja. Jeg synes, han er god til at styre det. Ja, det er han også. Rigtig god. Ja. Vi har snakket meget turneringer, og vi har snakket i mødes to gange i ugen og spiller. Hvad med arrangementer? Har I nogle forskellige arrangementer, I også kører? Vi har haft sidste år, der havde vi lavet en mixed turnering sammen med Storholm. Men de havde ikke lyst til det, det havde vi ellers, så det droppede vi. Okay. Og det har vi haft to år i træk sammen med Storholm. Ja. Trokklub. Ja. Hvordan kan det være, de ikke har lyst? Jamen det er fordi, de er kun flere medlemmer, der gør noget, og så det er også alt det i stor hold med medlemmer. Okay. Og ja, så er det kommet lidt sygdom efter dem også. Er det sådan en generelt ting omkring Midtjylland og krokkeklubberne omkring, at der er faldende medlemmer? Eller? Jo, det er det, men det er også nogle enkelte klubber, der har tilgang også. Så det ser vi, fordi pludselig at der kommer nogen. Og det kan også være, det sker for os på et tidspunkt, at lige pludselig kommer nogen igen. Altså. Ja. Vi kan for eksempel tage Rødkværs Bro, de var ved helt nede. De er lige pludselig blevet 20 medlemmer eller 19 mand. Nå, hold op, så er det. Ja, det er jo flot, det også. Ja. Og det mener, det er jo godt, jo. I dag, det er jo det største, vi møder i dag, det er jo faktisk Tim Kragerund og Møldrup. Ja. Ja, de er de store klubber, jo. Og så kommer det så ud vest på det. Det er ikke så store ude. Ja, det er ligesom det er mere det er ligesom det er noget mere udbredt i de der mindre byer her også. Ja. Nu Viborg, det er ligesom det er svært at samle, og vi kan tage Skive. De har jo heller ingen kroneklubber. Herning har jo heller ikke, for eksempel. Ja. Men så ligger de ude i randområderne til byen, jo. Ja. Ja. Og det er jo samme sted her. Hvordan i forhold til generalforsamling og sådan noget? Jamen, så holder vi en generalforsamling, der er vi så. Det er jo sådan noget med, at der er nogen af klubmedlem, der sponsorer lidt et stykke ost og mig, eller noget og kaffe og sådan noget, og så får vi en lille glas til og så videre. Ja. Ja. Det er noget, der er generalforsamling. Derudover, så har vi jo en julefrokost. Den plejer vi at have møde ud af også. Og vi har også tidligere haft grill. Fest er også, hvor vi så grillede sammen og hygger os og sådan noget. Og det er stand, hvis der er nogen, der fylder over, så er det jo en regel, at dem, der fylder over, de kommer med, så vi kan få en glas, og så mange gange de har en stykke kage og noget med os. Og det får vi før tiden. Det skriver jeg ikke godt, hvor man ud, at den har kage med den. Og så sent som her i torsdag, der havde vi en, det var jo oven i købet, vores formand, der fylder over. Der kom de med kage og flasker, og der var vi der vist, hvor mange var vi? 15? Ja, det kunne det spredt. Jeg tror, det var omkring 15. Ja. Det var jo så regnvejr. Så blev det regnet rundt, så jeg ikke helt spørge krokke, men vi kan godt gå ind i kapiteren så få og hygge os lidt. Så startede vi klokken 3, og så sad vi og så snakkede en par timer for at hygge os og diskutere og så videre. Og der kom en par stykker, som ikke plejer at komme i klubben på grund af sygdommen, og så kom de også. Så det vil sige, at I behøver ikke altid at spille krokket? Nej, altså, der er nogen, der bliver så medlem, at lige går der, altså, så får de også invitation. Men de så gerne have det sociale samvær med os. Ja, selvfølgelig. Ja. Så har vi så der også i klubben en klubkasse til nogen, der har sølvbrølve, guldbrølve og store rundfaldsager. Det kan man give en kurv til. Okay. Så det vil sige, at det bliver sådan lidt familiært alligevel? Ja, det gør altså, det. Ja. Jeg vil sige, som sagt, så blev jeg 70 her i år, så der kom de ud til mig med en stor kurv. Så hold op. Så er der virkelig flot kurv. Ja. Så det bruger vi også. Og ja, hvis nogen, der har været på sygehus, så får de gerne en buket blomster eller noget. Ja. Så det vil sige, at det er ikke kun interessen med krokket, der er det mest spændende. Det er også
sammenholdet, de ja. Her. Ja, ja. Og så gerne her hen kring med juletid, der er vi gerne sammen, når vi får mand, så er vi oppe og får gløbe æbleskiver. Ja, ja. Det er vi gør, det er vi går sidst. Ja, det er vi gjort mange år også. Det er jo hyggeligt ja. Også. Ja. Jo, Så I har mange arrangementer sammen også? Ja, altså, ja, på trods af... og der kommer vi også til at kende hinanden godt nu. Altså, når, altså, så på godt og ondt. Hvis der er en, der har en, der er syg, altså, en, der er pårørende, så hører man til, hvordan går det nu, har det godt og sådan noget. Så, det betyder jo også noget. Altså. Ja. Det er jo faktisk meget socialt det her samtidig, at vi mødes også og hygger og snakker. Ja. Det er sammen med alle de her mixdævne, når du kommer rundt der, og så får du en snak med mange af dem, du har mødt her i team, for det er mange flere, du har mødt og kommet til at kende. Ja, det er godt nok. Ja. Og nogle af dem kender man så også fra turneringen. Ja. Så det er... Mødes I nogle gange med de andre klubber, altså ud over turneringen? Vi har gjort, vi har haft det samme spil med for eksempel Storholm og samme træning og sådan noget, men det er ligesom det er døjet lidt ud. Og nu, når vi er, det er noget, vi har jo også, om mandagen spiller vi jo sammen med Ældresands Kortklub. Så der er vi så op, der er vi sammen til over 20 til at spille. Hold da, det er mange. Ja. Jeg mener, næsten lige var de i Røvhug, vi inviterede, det var sådan for en hyggespil der. Og det var så sådan, dem der vandt i fin flaske af vin, men det var sådan for hyggespil, vi havde i Røvhug. Var det i Røvhug? Ja. Nej, var du med det ude? Jo, det var vi. Ja, det var nok det. Det var rigtig hyggelig dag. Altså, vi blev så lidt både til sidst. Det kan ikke kaste regn, men altså, det var en hyggelig dag her derude, sådan eftermiddag. Og vi blev gennemblødt. Ja, det var vi. Regn, og ud til sidst. Min dogenskab forbød mig at trække i min regnbog, så det var jeg bare. Jo, det var. Men det er lige måde, altså. Vi havde en hyggelig dag eftermiddag. Ja, det er jo rigtig godt. Ja. Og så, jamen, vi gav så brugt til mig, og vi var 50 kroner gav for at komme derover og spille. Og så er vi jo færdige, så var der efterskaffet vi med kager og sager til, så det er rigtig hyggeligt. Ja. Og så en del af de kager, der er på Bakstrand, det er nogen, der har gjort det frivillige også. Ja. Og det betyder jo også noget rent økonomisk, altså, at man sådan. Jeg tror også, de gør både, når vi er til mixdown, både i temp og kram. Jeg tror også, at der er nogen, der bager og gør ved. Hvad så med på privat grund? Altså, spiller I krokket sammen med børnebørn? Ja, det kan jeg slet ikke gøre, hvis de kommer. Jeg har da prøvet at spille med dem, men det er du rigtig har den tålmodighed, jeg skal til. Nej, det har min hjemme ikke. Nej. Men det er helt klart, man gør det. Man kan også gå og træne derhjemme selv, og du bedre til at slå, det har der gjort. Ja. Og simpelthen sådan en bue op, og så skulle jeg så se, om jeg kunne... Ja. Hvis nogen havde nogle ting, man slog forkert med hele tiden, så skulle der være, det må du kunne finde ud af. Det. Og tit skal man træne sig for at blive god til kroppen. Ja, det skal man. Jo, men altså... Det ved jeg ikke. Nogen af ham der, som gik undervisning over, det er den, de Tommy. Han fortalte, at han gjorde det, der trænede han hver eneste dag. Så vidt jeg husker, så er han også Danmarks mester i dag. Ja. Og han er lidt klar, at han er blevet 50, for han er jo med i mange år. Ja. Så der er altså unge, der spiller også, men han kommer jo så op nordfra, han kommer. Ja, ja. Så ja. Jo, det er der nogen, der... Så man kan godt spille krokket på et rigtig professionelt plan. Ja, det er. Nej, der er ingen professionelt her, men jeg mener, det er over i USA. Jeg tror, der er nogle professionelle... Okay. Ja. Klubber derovre også, så... Det er også, nu har jeg mødt også, som er der, hvor jeg spiller turnering, i turneringen for IKAS, der. Det er noget, der er en campingshow, de kører rundt i bil og campingvogn og spiller kort også, mange forskellige steder. Ja. Så der er det med en eller anden camping, eller også, hvor de spiller kort. Ja. Det var der nede i vejen her i Forsvommer, der var der sådan en flerdags turnering, hvor man kunne komme med sin camping. Ja. Og man kunne også lege en vejr, en overnatning og så videre. Vi har også fået en invitation til, var det Bornholm også, eller det var også der? Ja, der var noget engang, ja. Er der mange campingpladser, der laver krokketurneringer? Nej, det har vi set. Nej. Jeg har hørt, at de tager rundt de der to mennesker der. Ja. Og det kan jeg høre, det er der mange, der ved, de tager sådan rundt. Ja. Nu nævner I selv, at I har været på sådan en krokketskole. Og hvor meget lærer man så på sådan en krokketskole?
Man lærer jo ved at splitte kuglerne, hvordan man gør det, og hastighed og slagteknik. Så det har jeg meget med, at du ved, hvor hårdt du skal slå, og han du skal ligge for at splitte dem rigtigt, så du... Så det kunne du træne rigtig meget i. Hvem er lærer på sådan en krokketskole? Det er nogle instruktører. Det er en instruktør. Jeg kan ikke huske, han kommer fra. Han er i Tommy, og han er Danmarks mester. Åh oh, ja, det er det, jeg sagde. Så, ja. Men altså, okay, det er så lidt... Jeg mener, vi giver 500 kroner for at være slud for at med til det. Så han tager det selvfølgelig også morgenkaffe og det slige med til. Så jamen det er sådan fra klokken 9 eller klokken 10 der, så er det klokken den 3 mest, men så er der sådan en der frokostpause med i det. Og så går han næsten rundt og viser os, og vi går øver i at gøre det. Og det var han, det kan kunne det se helt åndsfærdigt, men det virker. Ja. Jamen det er jo bestemt måde, man slår på og sådan noget. Ja, det er det jo. Fordi jeg sagde jo, og så ligger så skal du så slå lidt skrå på kuglen, og så går de i hver sin vej samtidig. Ja. Så det har meget med også at handle, når du slår på kuglen. Ja. Det er det samme, når du skal skyde også igennem på uger, det skal ramme kuglen lidt skøb, så kommer han til hjemme på ugen. Ej. Så er det kun ved siden af. Så er det lidt træls. Det er rigtig træls. Så er der noget teori jo. Ja. Mister man point, hvis man skyder ved siden af? Nej. Nej, men man skal hele vejen tilbage igen. Eller? Det her, det er jo det samme som golf. Golf er en slag, det er en slag. Det her, det er det ikke her. Nej. Golf, det trækker det fra, og så slår den slaget op, rammer så, og så har jeg brugt en slag. Det. Ja. Det her, det er sgu, når du skyder sine af det her, så er det der vil til næste gang, de tog til at skyde igen. Ja. Carl, du har taget med for DGI nogle turneringsplaner. Ja, det er sådan, ja. Kunne syge. Ja, her for 4 år. Fra krokket, fra ja, krokket turnering af. Ja. Hvordan kan sådan en turneringsliste? Jamen, det kan jeg jo se her. Der kan du jo se for eksempel her, hvordan de forskellige grupper er. Der kan du se de forskellige gryger der. Ja. Der kan du så se, hvordan de så spiller. Og så der får man også at vide, hvad det er, som man skal spille, men hvad uge man spiller i. Ja. Det er også nogenlunde, altså man skal helst følge den turneringsplan. Generelt så er det jo mandag. Ja. Så aftaler man med dem, man skal spille med. Hvordan, normalt så spiller vi gerne spiller det mandag. Det er bare ved mandag, ja. Men selv man kan, så kan man jo få det udsat, så spiller man en anden dag. Okay. Ja. Så det fungerer faktisk godt. Så, og så kan man jo gå ind og kigge også, hvor lang tid frem, og man kan også gå ind på nettet og tjekke, hvordan vi står rent pointmæssigt i forhold til de andre, der spiller og sådan noget. Ja, om man har første, anden eller tredje placering. Ja. Jo, det er. Kan man nå at øve op med sine marker inden turneringen? Eller får man det at vide på dagen, det er den marker, du skal? Jeg har en fast marker. Ja. Og men derudover, så har vi så indberetter vi jo samtidig med, at vi har en reserve også, vi kan bruge i stedet for. Ja. Hvis der er en, der frafalder på en eller anden årsag, så må man godt tage en anden med. Men der må ikke ligge over den gruppe, man er i, eller hvad skal jeg sige. Hvis nu det er en B-spiller også, så må man ikke tage en A-spiller med som supplement. Ej, det er svært. Det kunne ellers være godt. Men derimod må en A-spiller jo godt tage en B-spiller med. Nå, okay. Det er jo oppe af også. Ja, okay, på den måde. Ja. Jamen, det er mere det, jeg tænkte, at det var det, jeg sagde, at nogle gange, så kunne man, altså, man kunne godt møde op, og så fik man en marker, man måske ikke kendte. Nej, det er til mixstævner. Det er mixstævner. Det er mixstævner. Ja, der kender vi vores marker. Nej. Ja, og det er jo helt det, der er sjovt ved mixstævner. Det er det, at vi får en marker, det er jo egentlig ret spændende. Også når vi så skal spille, og vores kemi passer sammen også. Ja. Det er altid, det gør det. Jeg har godt taget sidste gang, vi var i Kravet, og der var en... Fra Sønderind, hun har fået en marker, og så har hun lige ramt sig godt. Så sagde hendes marker til hende, tror du skulle med lige en anden gruppe, der er lidt lavere? Så jo, så kan jeg komme ud. Ja. Har I risikeret at få en dårlig marker? Ja, det kan ske. Det kan ske. Men ikke tit. Nej, jeg har så mødt en gang, at han og jeg skulle spille sammen med igen også. Ja.
Det kan man også prøve, men altså... Ja, ja. Men det må man jo tage med. Ja. Røg bliver jeg også prøvet. Jeg tror, at jeg prøver at få hjælp, jeg kunne spille kort 3 gange inden jeg kom. Ja. Hvad kan gøre, at det er en dårlig marker, man kommer til at spille med? Jo, men også vil sige, at jeg spiller ret meget. Ja. Og det er jo alle, der har lige måde anlæg for at spille kort. Nej. Det, du ved jo, det er ret sjovt, hvis vi møder igen, der har været håndværker og sådan noget. De er mange gange ret gode til at slå præcis, jo, som tømrer eller sådan noget. Sådan. Ja. Ja. Men får du sådan en, der kan du godt få en marker, som er god til at slå og skyde. Men man skal så kunne fortælle dem, hvad de skal gøre. Så kan det gå rigtig godt, men fordi der er mange, de kan rigtig taktikken. Men kunne du så fortælle, hvad det skal gøre, så går det rigtig godt. Ja. Lige her til sidst, hvad giver det jer at spille croquet? Frisk luft. Ja. Og godt samvær. Ja. Ja. Og med spænding også. Ja. Så får man en eller anden grænse af, om man nu kan underramme og kan gøre lidt bedre, ja, med plage og sådan. Det var også faktisk, det er ret sjovt. Ja. Og hvis nu man sidder derude og tænker, hvis nu der er en glad seer derude og tænker, åh, croquet, det kunne jeg godt tænke mig. Hvor skal man så henvende sig? Ja, det er vores formand for eksempel. Ja. Han, det har vi jo så flere muligheder blandt andet. Altså, vi har sådan nogle sæder, vi ser ind i dem der. Det er en sæder ind i der, hvor vi henviser til. Plus, at det har jeg også gået i gang. Ja. Det er vi også i. Jamen, så står det også, at man kan møde op ude på Liseborg Center. Ja. Ja, så kan man møde op i dag, vi spiller. Ja, jo, det er om torsdagen, der, ja, fra kl. 13. Ja. Og så går vi ind til, ja, sådan tid ind til 17-18. Nogle tider lige før, vi skal have lys til. Ja. Så er der fået lys ude på banen. Det er der. Ja. Ja, lige der, hvor vi går. Ja. Det var sgu ikke før. Ja. Ja, det sker også det, at der kommer nogen, altså fra nogle andre klubber, som de har lyst til at komme ud og spille med os, så kan de godt komme og komme ind og spille sammen med os. Ja. Det må man jo godt gøre, det også. Og her har vi for eksempel, er det så Storholm, der står jo også sådan ind, ja, og vi har også sådan en med her i, ja, og der kan de så finde ud af, hvordan. Og man kan finde sådan en brochure, hvor man kan, ja, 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 blive henvist til, ja. Så det er det, der går i gang. Det er det, jo Viborg Kommune. Det er Viborg Kommune. Ja. Jeg må få en folder, der er gået her. Alt for Carl, tusind tak, fordi I ville komme og fortælle os om croquet. Ja. Vi kan svært ikke nå mere, men det var rigtig spændende at høre om. Og jeg tror, at der er nogen derude, der sikkert også synes, det er rigtig spændende. Ja, det må vi bruge. Så de vil komme og spille med os. Vi når svært ikke med i dag, men se med i næste uge, hvor vi får besøg af Viborg Flyklub. Og husk, at I kan se programmet her på YouTube og se noget mere om det på Instagram og på Facebook. Tak fordi I så med, og vi ses igen næste uge. Hej hej. TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske.